Godmorgen. Klokken den er 11. Sovet meget længe i dag. Min kæreste han sover vist stadigvæk. Skat? Ja, okay. Der skal ikke ske det helt store. Jeg tænkte, jeg ville prøve at filme sådan hen over weekenden. Men der skal ikke ske det helt store. Og jeg tror, jeg er ved at blive en lille smule syg. Så planen var egentlig, at jeg skulle være ude at løbe i dag. Men jeg tror, jeg skubber det til i morgen, fordi det er lidt snottet. Eller jeg hoster egentlig ikke, men jeg nyser helt vildt meget. Så ja, så planen er egentlig, at der ikke er nogen plan. Ja. Så nu vil vi se, hvad der kommer ud af den her vlog. Men indtil videre, så har jeg tænkt mig at lave noget morgenmad, og så skal jeg sætte mig hen i sofaen og se noget fjernsyn. Eventuelt tage dynerne ud og sådan noget. Så ja. What just happened? Jeg stod lige og tænkte det samme, at det bliver så rart at komme til Danmark, og så ikke skal tænke på at købe vand mere. Okay, det er næste morgen, og jeg har slet ikke fået opdateret sådan overhovedet, men vi slapper bare af og ser slangedræber inde i soveværelset. Så, men jeg skal snart ud og løbe. Nu skal jeg ud og løbe. Wish me luck. Det er fucking koldt udenfor. Så skal jeg have min handske på. Nå, jeg fik løbet en lille smule. Det er ikke sådan super smart, fordi at det er fucking koldt udenfor. Og så sådan, jeg kunne ikke engang løbe, og jeg løb bare græd, så. Men jeg fik løbet. Og this is my løbefit. Og så havde jeg selvfølgelig også lige en trøje og en jakke udover, men ja. Jeg fik taget et karbad, og jeg har ikke fået vasket mit hår, for det vil jeg gerne gøre senere, og så lige fået barberet mig. Og så skal jeg bruge sådan min IPL, som er
sådan en laser. Og nu må vi se, om det virker. Jeg har først lige gået i gang med det, så det tager lidt tid, før jeg ved, om det faktisk virker. Men det håber jeg, fordi hvis der er noget, jeg synes, der er så irriterende og tidskrævende, så er det virkelig at barbere sig. Jeg hader det. Nu skal vi se det sidste afsnit af Slangedræber. Eller Snake Killer, som nogen vil kalde den. Jeg synes, det er en god serie. Jeg synes ikke, den er mega sådan fangende, men den er god. Og det er nogle gode skuespillere og sådan noget. Så på den måde, så synes jeg, det er en god serie, men ellers ikke. Og han er ikke selv disability. Nå, jeg glemte helt at opdatere i går. Der skete altså virkelig ikke det store. Vi så håndbold, og så tror jeg egentlig, jeg så lidt YouTube, og så faldt jeg i søvn. Og så gik vi egentlig i seng. Så jeg tænker egentlig også bare at stoppe klokken her, fordi jeg skal til og studere. Jeg har startet på studie i dag. Jeg skal læse samfundsfag op på A, så det vil jeg gå i gang med. Mega træls, at det lige rammer sammen en dag, hvor de er i gang med at ordne vejen eller et eller andet. Jeg tror, jeg fik en besked fra min udlejer om, at der var noget med nogle vandrør, der var gået i stykker. Så det er super. Det skal jeg arbejde i, men jeg tænker, det går. Det foregår lige der. Så ja. Men jeg tænker, at det var alt for den her vlog. Den blev ikke sådan super lang, men ja. Vi ses.